Hej til YouTube. I dag skal vi spille noget Battlefield 4. Ja, og jeg døde lige der, og der er ikke så mange inde, så jeg ved ikke lige hvorfor der ikke er det. Og jeg har også Ja. den samme. Det Ja. var som sidst. Sådan cirka, rigtigt. Kom, det er mig. Jeg kommer. Kom, vi kommer herop. Hui! Kom, vi kan se, så kan vi dræbe dem, når de spawner herover. Ja. Ej. Nej! Kom her, jeg ved, hvor de er. Godt. Du reddede mig lige, mand. Jeg kan lide ham, men okay. Kom, vi smutter herind. Kom. Så kan vi se, når de kommer. Nej, du skal ikke lukke den. Så du har den der ende, jeg har den her ende. Så lige en. Så to. Fuck, han der er en rigtig hacker, der med. Han gemmer sig, han kommer frem nu. Nu. Godt. Nej, der var en anden, der hjælper. Ja, der var en eller anden, der tog mit kill YouTube. Optager jeg OBS. Er det godt? Sådan der optagerprogram. Ja. Okay. Det er det kun til Battlefield 4 og Tag of the B-team, tror jeg. Og sådan noget. Jeg ved ikke. Men jeg må ønske, hvis jeg er træt YouTube, det er fordi jeg ikke kan sove så længe. Jeg gik fucking sin seng, mand. Kom, jeg lover Henker en krig. Nej, skal vi ikke prøve at lave en mod What? en med... Hvordan døde han ikke af granatkasteren? Oh, what? No. Hvor er han henne? Ikke. Jeg ved i hvert fald, jeg ved ikke, hvad for en klasse jeg skal tage. Oh shit. Jeg kan se, de kommer. Så bare jeg tager den her. Det kan man da ikke. Man kan da ikke skyde igennem en mur, når jeg står fucking langt væk. Med Gørland, hvad læs? Ja, man kan ikke dø med. Han kan ikke gøre noget. Hvad kan jeg gøre? Hvordan kan være en heal der? Jeg bruger sådan en genoplever. Og det har jeg nemlig ikke. Her, det Hvor har bruger man fucking jeg bruger en granatlauncher. Ja, det. Lol, ja, jeg ved ikke hvorfor. Hvis det lagger YouTube, så skal jeg ved ikke lige hvordan. Jeg har fundet en. Nå, men den her video, den bliver uploadet. Men det tager nok lang tid. Okay, I skal huske at subscribe og like. Comment. Ej, jeg kommer til at dræbe en eller anden. Men jeg kommer til at bruge granatkasser til at dræbe ham, lol. Og så døde jeg, fordi jeg var for tæt på. Nå, nu vil jeg prøve at lave... Nu vil jeg være sniper. Også mig, åbenbart. Jeg tror, jeg skal op til med fraps i stedet for, jeg ved ikke. Hvordan kan han ikke dø af en granatkaster? Det forstår jeg ikke noget om. Der er en anden. Den lakkede mig. Som det er ikke er venlig. Fuck, han ser der. Jeg skulle bruge... Nå, men jeg ved ikke lige, hvor lang tid det tager, den her video. Jeg tror, det tager lang tid. Jeg ved ikke, hvornår den er færdig. Fuck, nej, det er ikke godt, den der bane.
Jeg var lige ved at ramme ham. Det er ikke godt, den er bane, den her. Den er. Prøv at give, hvor lang tid der var, for den er slut. Ja, men det var lang tid. Nej, men vi kan godt den. Ja. Så du må stoppe den, og så må vi gå ud på et tidspunkt. Ja, I må gerne skrive, hvad I ellers vil have, jeg skal lave af videoer. I kommentaren eller på min kanal privat. Og det vil hjælpe mig, hvis I subscriber, liker og comment og share. Men det tror jeg ikke lige I vil, fordi det jo godt være en lagger, at man ved aldrig, hvad den gør. Hvis jeg skulle gjorde den, det er også fordi jeg kom til at gøre en eller anden. Og jeg vil helst ikke sige, hvad der er sket i dag. Hvor er det der, og jeg har brug for liv nu. Jeg fik ham mens jeg løb fucking hurtigt. Med sniper. Jeg har virkelig brug for liv her. Og jeg har ikke liv. Se, jeg sidder her. Jeg sidder her. Jeg sidder her, hvis de dør, så kan jeg skyde dem. Kom over. Måske har jeg lige ved det ikke. Nej, det har jeg ikke. Se, kommer der nogen op? Der er en granatkaster. Eller en M3. Don't take him, I will take him with a sniper. Do 7 A hey. Hvordan er det nu med taler på spillet? Jeg lægger det der alt. Jo. Han tager alle kills, mand. Ja. Hvor lang tid var den her video? Ej, jeg tror bare vi stopper altså den bane, den her, det var lang tid. Så ellers så må jeg bare spille noget Feed the Beast op til. Jeg skød. Det mener han ikke. Han har 5 elever, jeg skød på ham. Han kommer op ad trapperne. Eller bag trapperne. Jeg håber, jeg bliver populær i YouTube. Og jeg kommer til at tælle på spillet, lol. Nå. Jeg tror, der sidder en op. Han er lidt liv. Han har kun 3 HP. Og jeg var lige med at nakke ham, men... Den der fik ham. Ja, det er lige meget en hacker. Ja, han der. 2 sniper kills. Sygt nok. Godmorgen, kyllingen. Ej, det blev også optaget nå, pinligt. Ja. Bare hvis jeg kunne klippe det ud. Fuck, hvem tog Michael? Hvad var det nu? Hvem var det, der sagde sådan? Og der var en fjende. Seriøst, det ligner hack. Eller ej, det var mig, der dårlig. Jeg kunne lige vinde 2 i spillet YouTube. Men hvis jeg bliver populær undskyld YouTube. Men hvis jeg bliver populær som Bremen fra Danmark eller GXP Gaming, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Så jeg tror, du skal købe dig for et godt program. Skal du ikke det? Jeg tror, jeg skal købe en bedre gamer-computer. Ja, det tror jeg også. Det er en god en. Ja. Den er bare ikke god til at optage med det her måske, man ved ikke. Langt til bare lige den her video. Jeg skal lige se om overhovedet jeg optager. Det gør jeg. Ja, det kan jeg. Og kommer et tegl, mand. En sniper. Jeg tror ikke, den bliver færdig, den her. Ej. Skal jeg ikke bare stoppe den? Jo, kan vi godt. Jeg siger lige farvel til din YouTuber. Vel lidt, jeg skal lige gøre noget. Video. Ja. Genvejstaster. Okay, vi ses YouTube. Vi ses YouTube en anden gang. Hej hej.